det er et bud på verden. Ikke? Det er både liv og død og fødsel og overgang fra en tilstand til en anden og sådan noget, han har gang i. Men han er født i 45. Han er født det år, hvor den anden verdenskrig slutter. Den krig, som ligesom sætter standarder for grusomheder og vores fantasi om, hvad mennesker kan gøre med hinanden. Da han så bliver en ung mand og finder ud af, at han skal være kunstner, så er det spørgsmålet er, hvordan kan man overhovedet give udtryk for noget af det, som hvor vi forestiller os må ligge et eller andet sted i baghovedet. Og Kiefer gør så det meget usædvanlige og i hans samtid dybt problematiske, at han begynder at tale om de ting. Ikke? Han griber fat om nældens rod, han tager fat i det, som ikke kan siges. Han gør sådan, han maler og udtrykker det, man ikke må sige. Og det er jo Tyskland. Tyskhed. Alt, hvad der er tysk. Og den tyske umiddelbare historie. Ikke bare nazisternes regimente fra 33 og frem. Men fordi nazisterne i deres kampagne, i deres ideologiske og mentale hjernevaskning af tyskerne, og forsøgsvis af alle andre mennesker i verden næsten, brugte af det reservoir af tysk historie, der fandtes. Fra Albrecht Dürer og Gutenberg og Goethe og de store tyske filosofer og hele vejen op som argumenter for en særlig tyskhed, så var alt det pludselig blevet befængt, besudlet, og det var som et sår, der ikke ville hele. Og der gør Kiefer simpelthen det, at han griber direkte ind der, hvor det gør allermest ondt. Og det er derfor, at I vil se nogle billeder på udstillingen, hvor Kiefer kunne for et meget overfladisk øje ligne en nazist eller en nazistisk tilhænger. Det er han ikke, men han står ud på en mark og hejler. Og udover det strengt taget forbudt stadigvæk, og det var det i hvert fald dengang, så var det en ekstrem gestus. Og man kan se, og det er pointen, man kan se, at Kiefer har det ikke rart med det. Man kan se, at det er besværligt, det er pinagtigt, og det er helt grotesk. Ikke? Og det der følelsesregister, han skal igennem, det sender han så videre. Fordi vi som modtagere, vil jeg sige, har jo også svært ved at se på nogen, der står og hejler. Også selv os, der ikke har levet dengang. Og det er jo noget af det, Kiefer tager fat i. For hvad skal man gøre med den der fortid, når man nu ingen aktier har i den? Man er født 2 måneder før den sluttede. Masser af værkerne i hele hans 40-årige produktion er der de her store landskaber, marker, hvor man ser horisonten højt op i billedet. Ikke? Kun lige sådan en sprække, som øjet kan komme ud igennem. Og efter 2. verdenskrig er marker og den tyske jord og alt den slags også, det er som sådan en giftlosseplads, hvor det ikke vil sive ud alt den der, udåd og al ulykken. Og derfor bliver landskabet som genre, som kunstnerisk genre, noget, han tager op og giver en ny mening. Og det særlige ved Kiefer er, at vi bliver altid hængende. Der er altid noget, der blokerer eller hæmmer billedets, den hurtige gang gennem billedet. Og det kan være et helt bundt med grene og kvas. Det kan være stole, det kan være halmstrå. Det kan være alle mulige og bly og solsikker og solsikkefrø, alt muligt. Han har ligesom et grundbillede, og så har han noget stof ovenpå. Og det kan laves på mange måder. De helt nye billeder, han har lavet til udstillingen. Der har man det klassiske landskab med vejen, der ligesom som sådan en livstråd går fra vugge og ud i graven oppe i horisonten. Og der har han altså så med en økse hugget huller i lærredet. Ikke sådan, at vi ser igennem, men han har fysisk tydeligt hugget ind i det der massive olielag. Hug med en økse. Og det er ikke, fordi øksen kaster blod af sig. Han har så malet oveni. Men det betyder, at billedets tid og det rum, vi ligesom ser, det motiv, vi ser og forestiller os, når det er sådan, det er, bliver brudt. Altså, der kommer huller i historien. Og det er jo et budskab om, at historien er ikke, som Kiefer ser på det, en opmarschering af øjeblikke efter hinanden. Han er imod en historieopfattelse, hvor man bare siger,
så er der det, og så kom det, og så kom det. Sådan er historien ikke. Sådan er verden ikke. Sådan er universet ikke skruet sammen. Der foregår mange små historier i de store historier. Og på den måde giver Kiefer os licens til at finde vores fornemmelse for et bundt med grene foran, eller et hug ind i olien, med, hvor der ligesom er sådan en blodpøl i. Ikke? Altså han punkterer nogle af billederne, eller bremser dem. Og det kan man sige, det er Kiefers metode.